Vi har haft en del spørgsmål omkring headgear til bobbelzip-hap, så det har jeg fået Mira til at hjælpe mig med at gennemgå i dag. Så here we go. Yes. Nå, når vi modtager et barn, eller også bare når vi har et barn i det hele taget, så er det vigtigt, at vi sørger for, at vi har det rigtige headgear på til det rigtige størrelse barn. Så derfor starter man altid med at måle hovedomfanget på barnet. Gør det? Det gør vi. Og det giver jo god anledning til, at man hver onsdag, når man alligevel har plottedag, og man måler hovedomfang, så tjekker man lige, at headgearet passer til den rigtige størrelse baby. Så her har vi cirka 23 cm. Ja, hun er jo ikke så god hende her, Anne, vel? Men, Nej, Anne er en dukke. Det må man lige leve med. Ja. Og så tager man den her frem, og så måler man ud fra næsen, at man har både en prong og en maske, der passer nogenlunde. Og man kan godt have et barn, der ligger midt imellem to størrelser, og så må man godt veksle lidt, eller prøve sig lidt frem, hvad der passer bedst på barnet. Så her har vi cirka en small, extra small. Så har vi de her dividutter, som fås både med og uden klister bagpå. Det kan være lidt nemmere at tage det med klister, hvis man skal sætte den direkte på barnets hud, og eventuelt den anden til, hvis man har en hue indenunder. Der er det vigtigt at hæfte sig ved, at der er markeret, om den sidder til en maske eller til en prong. Og hvis barnet har to forskellige, så kan man dedikere en til en maske og en til en prong. Sådan. Så har man to forskellige typer headgear, og det er en god idé at skifte mellem det blå og det gule headgear indimellem, så barnet ligesom får fordelt sit tryk forskellige steder. De headgear har også forskellige størrelser. Hvor lader du de der forskellige størrelser headgear her? Nede under. Og der er det, at hovedomfanget kommer ind i billedet. Der er 3 forskellige størrelser, og de står markeret på dem. Og det er vigtigt, at man ikke tager udgangspunkt, i hvert fald i det blå headgear, i vægten, da det jo selvfølgelig ikke er det. Her der står her fra 21 til 26, fra 24 til 28 og fra 26 til 32. Så det er vigtigt at holde øje med, har barnet det rigtige headgear størrelse. Billedet har vi på det blå headgear. En, der hedder mikro, som hedder 20 til 28 cm, og mini fra 28 til 36. Yes. Så vi målte ud, at det var et hovedomfang på 23 cm, så derfor har vi taget et mikro. Det har vi. Og vi har taget et gult headgear, der hedder 21 til 26 cm. Yes. Så nu må vi demonstrere, hvordan man putter det blå headgear på først. Og jeg ved, der er rigtig mange, der putter huer ind under. Det er ikke nødvendigt, men man kan godt. Yes. Så skal man passe på, at den ikke kommer for langt ned i nakken og skarver ned i nakken. Det kan være, du skal tage det derfra. Så den skal komme op og være i niveau med ørerne. Yes. Så er det sådan. Yes. Og så havde du en... Og vi vil gerne have en maske på herinde under. Og der har vi lidt en tendens til at sætte dem ret højt heroppe på hovedet. I virkeligheden skal den sidde noget længere ned i panden, sådan så man har den rigtige vinkel på næsen. På den måde så undgår vi, at man får det der træk herop, så den kommer til at ligge derop. Det kommer ligesom til, hvis man sætter den herop, så vil den naturlige vinkel være den her vej, og så trykker den ind herop. Så kommer den også tættere ind på, ikke? Og så får man også, kan man risikere, at der er leak her. Så det er meget vigtigt, at man får sat den der ordentligt nede i panden på barnet. Yes. Så har vi den der på. Og vores små venner her. Det her kunne man med fordel have gjort først. Det kan man. Så smarte var vi ikke i dag. Nej. Det er lut. Du er lut. Sætter den på. Nedover. Slipper den der. Og så hedder det ikke, jo strammere, jo bedre. Det hedder bare, at man ligesom sætter den på, så den passer. Præcis. Og skal selvfølgelig ikke ind i munden. Yes. Det er altid sin sag, at det er bare på en dukke. Det gør det noget lettere. For de ligger jo helt stille. Men den her kunne måske godt lige på en lille en mere. Det kunne den. Sådan. Den er også okay. Ja. Vi har nogle børn, der har fået tryk af det her plastik igennem skumpuden, igennem og ned i huden. Så sidder det altså for stramt. Det må man sige. Yes. Så vil vi gerne vise det gule headgear. Med en grøn. Var det det, du sagde? Yes. Så dedikerer vi det lige. En til hver. Yes.
Når man skifter til det gule, så er man nødt til at skille den ad uanset. Præcis. Yes. Så kan man med fordel, nu har vi taget en uden klister, men man skal have den godt ned i panden her. Og så løfter vi den op. Sætter den på. Og så er jeg godt klar over, at der står 1 på denne her. Men man kan med fordel lige køre nummer 3 ned her. Køre 1 hen her. Og det vigtige er, at den hvide kommer lidt igennem, sådan så den kan skåne for tryk. Yes. Og op. Så kan man tydeligt se den hvide her. Som vi så sætter på her. Yes. Og så kommer den over. Yes. Og så har vi en unge dame her. Skal have den her. Er det sådan lidt stor en, du har fundet her? Nej, jeg tror ovenikøbet en, der var lidt mindre, fordi hendes næse ikke er så eftergivelig. Så. Sådan der. Og der er det jo også, nu sætter vi dem lige på, så kan vi lige illustrere det der med, at den ikke skal komme for tæt på næsen, når det nu er. Ja. Det var lige før du bevæger dig, unge dame. Okay. Altså når man ser fra siden af, så har folk jo forskellige næser, og man kan jo nogle gange godt med fordel lige skubbe dem lidt ned, så de slipper for at få trykket her. Og det er jo også noget med vinklen på den, ikke? Jeg har faktisk sat den her lidt for højt, ikke? Den skal faktisk en lille smule længere ned, så den kan få en lidt mere stiv vinkel. Og det her gør vi ikke ved et rigtigt barn, det siger du bare. Der kunne vi ikke finde på at gøre sådan. Nu sætter du den på til en maske igen. For fanden. Se, og det er det. Man er bare opmærksom på det hele tiden, fordi man kan godt komme til at rykke lidt rundt på det. Og så skulle det meget gerne være fri af næsen igen. Ja. Sådan der. Det var det. Tak for i dag. Tak for i dag. Hej hej.